I'm
too, you made it. Jeg har nogle huller at få frokost, ikke? Tag vi lige lader ud og lader noget. Vi skulle med A20. Og jeg havde set navnet, de skilte det. Da vi var ude og gå i går. Til Jytteborg. Jeg skulle hilse den anden. Hun ringer der. Det er sgu fint igen. Hun ringer midt ned i en tunnel. Og det var det værste. Thank you.